Så skal vi i gang med en ekstra opgave, og den kommer til at hænge, ligesom I kan se her på billedet. Det går ud på, at man får nogle gamle bogsider, og dem tegner man på. Man må bruge rød, hvid og sort, som vi har gjort også i den anden opgave, og man må selv bestemme, hvad man gør. Altså, man kan tegne, man kan cirkle rundt om nogle ord, som står på bogsiden, man kan male den, man kan lave sine egne tekster og lave små tegninger til. Det er faktisk fuldstændig op til jer, hvordan I løser opgaven ud fra de her kriterier. Man kan lave sjove tegninger, og man kan lave mønstre, man kan lave tekst, og man kan lave både svære og lette tegninger. Det er faktisk lige op til jer, hvordan I har lyst til at gribe det an. Jeg har samlet en hel masse billeder her i videoen, så man kan få noget inspiration. Og så håber jeg, at jeg ser rigtig mange flotte og forskellige artede tegninger. Så til sidst, der skal de limes sammen. Og derfor er det vigtigt, at I på holdet aftaler, om billedet skal være liggende eller stående. Og efter det, når jeg aftaler, hvad for en retning papiret skal vende, så er det bare at gå i gang. Man kan bruge tusch, man kan bruge oliekridt, og man kan bruge blyant, ligesom man har lyst til. Man kan også have vandfarve, hvis man har det til rådighed, og maling. Så held og lykke med opgaven. Jeg glæder mig til at se alle de flotte tegninger, I får lavet.